Hej, i dag skal vi se på statistik for grupperet observationssæt i GeoGebra. Det første vi skal have gjort, det er, at vi skal have åbnet vores regneark, som vi kan få åbnet, hvis det ikke allerede er åbent, ved at trykke på vis, og så trykke på regneark. Når vi har åbnet vores regneark, så skal vi have indtastet vores observationssæt, som jeg har fået indtastet her. Så skal vi have lavet vores intervaller, så vi kan sige, at i den her søjle, der vil jeg gerne have begyndelsen af hvert interval, og i den her søjle vil jeg gerne have slutningen af hvert interval. Så vi kan sige, at vi skal starte på 11, slutte på 12, og jeg tror 17 er nok, faktisk. Så her har vi vores intervaller, og vi har valgt, det første interval starter på 11, fordi der er ikke nogen af mine observationer, som ligger under 11. Og det sidste interval slutter på 18, for der er ikke nogen observationer, der kommer over 18. Så skal vi have fundet intervalhyppigheden. Og når jeg skal finde intervalhyppigheden, så kan jeg bruge den funktion, som hedder tæl hvis. Hvis jeg begynder at skrive tæl hvis, så skal jeg have en betingelse for, hvornår den skal tælle op. Og den skal tælle op, hvis det jeg tæller er større end B4. Så større end B4. Men samtidig så skal det være mindre end eller lige med C4. Så det var betingelsen. Og så skal vi lige have givet den listen, den skal tjekke. Og den skal tjekke listen fra A4. Men fordi jeg gerne vil trække denne her ned, så skal jeg sørge for, at A4 bliver fastholdt til og med A21. Og A21 skal selvfølgelig også fastholdes. Sådan der. Og så kan vi se, at den har talt det op og fundet ud af, at der er 3 observationer i det her interval. Så trækker jeg den ned, og så har jeg min intervalhyppigheder. Så skal vi have fundet min intervalfrekvens. Men inden vi gør det, så skal jeg jo finde ud af, hvor mange observationer der er i observationssættet. Det vil sige antallet af observationer. Lad os kalde det for antal. Det kan jeg jo finde ved at lægge alle mine hyppigheder sammen. Så det vil sige, at jeg tager summen af D4 til og med D10. Så kan jeg se, der er 18. Så når jeg skal regne frekvensen ud, intervalfrekvensen, så tager jeg altså D4 og deler med antal. Ja. Og når jeg har lavet den, så kan jeg altså trække ned, og så har jeg resten. Så skal vi have fundet den kumulerede frekvens. Der tager vi jo i første celle, der skal vi have det samme, som der står i E4. Og dernæst så skal vi altså have det, som står i E5 plus det, som står i F4. Og så kan jeg trække den her ned. Sådan der.
Så gerne vil have lavet et histogram, så skal jeg også have højden af alle mine søjler. Søjlehøjde. Og i det her tilfælde, der er det faktisk ikke så nødvendigt, fordi her der har jeg jo valgt mine intervaller, sådan at de alle sammen har en bredde på 1, og de er jo alle sammen lige store. Så i det her tilfælde, der vil jeg kunne bruge min intervalfrekvens som højden af søjlerne. Men hvis nu, at mine søjlehøjder havde været forskellige i størrelse, så skulle jeg altså have fundet den her søjlehøjde, som jo, vi skal sørge for, at vores søjler får et areal, der svarer til intervalfrekvensen. Så her der skal jeg altså tage min intervalfrekvens i 4, og så skal den divideres med bredden af mit interval, som jeg finder ved at sige C4 minus B4. Sådan der. Og den trækker vi også bare ned. Og her vi kan se, at det giver fuldstændig de samme tal som ved intervalfrekvensen. Men hvis jeg for eksempel lavede et af mine intervaller lidt bredere, vi kan sige, at jeg startede på 10 i stedet for 11. Hvis jeg så trykker Enter, så kan vi se, at så ændrede den søjlehøjden herover til det halve, hvilket passer fint med, at på den måde så kommer vores areal af den brede søjle her til at svare til intervalfrekvensen. Men vi vil gerne have den her på 11. Sådan der. Ja, og nu er vi så klar til at lave et histogram. Så når vi har det her, så nede i input-linjen, så kan vi skrive histogram. Og så vil den gerne have en liste med grænser. Og der kan vi lige, hvis vi lige tilføjer 11 her, så kan vi nemlig sige, at listen med grænser, det er fra C3 til C10. Så den skal altså bare bruge en liste, hvor jeg har alle de tal, som jeg starter på. Så jeg tilføjede 11 her, for så var det lidt nemmere. Så kunne jeg nemlig sige, at det var alle de her tal, jeg skulle have med mine grænser. Hernede, der skal vi så have fundet en liste med højder. Det er jo vores søjlehøjder. Så det er altså fra G4 til og med G10. Så trykker vi Enter, og så kan vi lige lukke det her regneark lidt ned og kigge lidt på vores tegneblok. Så kan vi se her, der har vi altså vores histogram. Det er jo lidt svært at se her, så vi kan lige tage og lave en lidt bedre zoom, så hvis vi lige trækker lidt her, sådan her, så kan vi bedre se det. Her har vi altså vores histogram.